og jeg driver virksomheden DK Production. Og I er her på messen sammen med mig. Ja. Hvad skal du lave på messen? Jeg skal tage en masse billeder med mine dejlige fans, og så skal jeg holde styr på sådan en hel her høns. Og så skal jeg lave nogle strip-shows og nogle dildo-shows og ja, sådan en masse forskellige ting. Ej, hvor fedt. Ja. Så du synes, der er en rigtig mange, der skal komme ud og se det, ikke? Jeg synes, de skal alle sammen komme ud og se mig. Alle sammen. Eller om ikke andet nogle af de andre piger. Det kan jo være, der er nogen, der ikke er så meget til mig, og så er der måske nogle andre piger for dem. Så hvor mange piger har du med herude? Jeg tror, vi er 10. Vi har så også fået et par afbud den her gang. Noget Roskilde syge, eller også så er det noget tømmermandssyge. Jeg er ikke helt sikker. Nå, tak. Det var så let. Hej.